En mand kommer ind i banken og får 188.000 kroner. Men der er ingen, der savner dem. Vi får det samme i løn. Vores kunder mister ikke deres indskud. Bedstemor, bedstemor, hvorfor det? Det får jeg bedre at kalde. Jen, hvem er du? Og hvad vil du mig? Men du vidste jo, at jeg ljög. Men du bjöd mig på bröllop. Och så efteråt det här. Ja, det är bra. Det är mig. Du fick ett post, ikke? Ja, det kan sagtens lade sig gøre. Du er kvik. Jeg synes, vi kunne se at fortælle det ud. Vi kan ikke fortsætte sådan her, eller? Kan vi? Bare læg den i en konvolut, og så vedlæg den sædvanlige indbetalingsformular. Husk at krosse checken. Tænk for eksempel på